Jeg bliver sagt børn lige pludselig. Det er jo alt. Det er børn. Det er Således fandt eventyret om Herman Held sin lykkelige afslutning. Børnene fik deres is tilbage. Herr Holm fik sin datter tilbage. Arbejderne på isfabrikken kunne beholde deres arbejde. Og ismanden gjorde en fremragende karriere inden for isbranchen. Endnu en gang kunne Herman Held gå til ro i vished om, at takket være ham var verden uden for den lille skurvogns vinduer blevet et lidt bedre sted at leve i.